Jeg hedder Nydia, men den her gang, den her gang skal vi sådan lave med sådan nogle her 10'er og noget. Nej, ikke. Okay, her har vi sådan noget her sukker. Sukker skal vi prøve at spise 2 af dem. Og hvis jeg klarer det, så har jeg vundet. Okay, se her. Jeg skal bare lige tage en ske. Okay. Det er kammo. Sådan, og en. Så der. Nu vi laver flere videoer. Vi håber, I vil like den.